Og som om det ikke var nok, så sagde rygtet, at hun kunne forvandles til en kat. Og måske var det sandt, måske var det ikke, men sikke en afgang stakkels gamle mand fik. Og dansen gik om en kilde, tre hekse som ville. Solbjerg med bare tær. Ja, dansen gik om en kilde, tre hekse som ville. Børn er gennem tiden blevet brugt til mange ting. Gerne der, hvor voksne kunne få dem sat i sving. Scheidman red med hestevogn for at hente børn i andre sogn. Fra Christianshavn til Brønsholmdal, til klædefabrik og sovesal. Der var ingen fred og ro i Karlebo. Der var rift om Romels grød. Mens færge han skulle trækkes med sin færge, og flaskerne blev tømt på Stige Kro, så tjente Anders benhårdt sine skærve til rytmerne af trætte hestesko. Synger melodien vil forandre. Gør som Anders, find din egen sang. Svend var sådan en god spion, når han ikke fik hjælp fra nogen. Tog han sagen i egen hånd med gevær og krigerånd. Alle mand på vagt, fælderne er langt. Hurtig som en løve, listig som en kat, snu som paradisets lange. Man kan få fordi i Stines slikbutik får du meget mere end oddsel. Blandt kaffe, is og stærk tobak, dagens bedste tilbud er en snak. Uanset humør, går du blot derhen og læg dine kroner her og få mere. Her på værket hjælper alle raske hænder til. Ingen går og spørger os, om vi gider eller vil. Mænd og drenge, kvinder, piger slæber dagen lang. Ja, ja. Smøg nu dine ærmer op og se at gå i gang. For sådan er det. Når vi kræver skudte løber i havn med den dejligste brise. Skal vi drikke og spise? Vi tager en kæberkaptajn og valser en vise. Må fjenden forlise. Sådan er et sanserøverliv. Sarte sjæle gå i land og piv. Klostergætte gav ballade, syge som intet havde eller fik. Selma sagde det på tide, folket får at vide, det er slut med denne skik. Du fandt din egen vej, og mere end det, fra verdens hjørner hjem til dig og din streg. Vi fik at se Travle hænder, nu står den tom. Når vi mærker historiens møllevingesus, ser vi mere end et hus fra markens mus. Og mens verden omkring den forandres hele tiden. Broerne var blevet alt for korte. For en stund kunne fjenden holdes borte. Kaster Suhekurum ved den smukke høj. Kulden forsvandt blandt granat og krudt og støj.